Bloggen. Så i dag, der skal jeg op og se Brøndby mod AGF op i Aarhus. Og jeg har lovet, at jeg vil lave en vlog for det. Så det tænker jeg, at jeg vil gøre. Ja. Ej, jeg glæder mig også til at glatte mit hår i dag. Jeg vælger ikke at tage min kamera med ind på selve Aarhus stadion, fordi at det tør jeg ikke. Og jeg tør ikke have den blandt alle Brøndby fansene. Så jeg tror bare, at jeg vlogger fra min telefon. Men jeg skal være sammen med min ven Nikolaj, som også er kæmpe Brøndby-fan, og så skal jeg være sammen med min veninde Katrine, som aldrig har set en Brøndby-kamp. Så det bliver også lidt sjovt at se hendes reaktion. Vlog, jeg har helt glemt at fortælle jer, at jeg har fået en ring light. Så når jeg begynder at poste billeder på Snapchat og Instagram, så er det meget bedre kval og meget bedre nu. Men prøv lige at se mit bord, når det er, jeg skal lave makeup. Ups. Og så er lige min nye sko. Er det ikke fucking fede? Jeg købte dem i Nøje Mønster i går til sådan 400 kroner. Mega billigt. Og jeg har taget sådan noget forholdsvis meget makeup på for Brøndbys skyld. Fordi så går jeg altså ikke så meget med så meget makeup her. Vi skal til Aarhus i dag. Vi skal op og have en stadionpølser. Hvad er det, du har for? Hvorfor den for bluse? Fordi jeg skulle have en jakke på. Bruh. Det vil regne i dag. Så er vi på vej til Aarhus nu, og vi er på vej til Aarhus, og det der skal ske nu her, det er, at vi finder et eller andet sjovt at lave derinde. Og så bagefter, så finder vi ud mod stadion. Så skal vi fucking se fodbold. Det skal de andre. Ja, som han sagde. Så vi skal lige op og hygge lidt ved Sebastian, og så tager vi hen og ser fodbold. Okay, så lige nu der sidder vi oppe på en tagterrasse i Aarhus, ikke? Jo. Og klokken den er 3:30, så nu skal vi snart mod stadion. Hen og stå sammen med Alfa og få en god plads. Se drengene. Ja, vi glæder os. Vi venter på min veninde Katrine, hun kommer nu her. Så skal hun med os. Så jeg har faktisk taget en ekstra bluse med til. Kampens resultat. For hvad? Kamp i dag. Nå, jeg siger 0-3 til Brøndby. Altså 3-0 til Brøndby. Mm. Jeg siger 2-1. Ja. 2-1. Jamen 1-2, ja. Ja, det siger jeg. Ej, og prøv lige at overveje en udsigt over Aarhus, vi har. Sidder lige, hvad er det, du drikker egentlig? En lille øl. Så spørger jeg lige en lille monster. Fordi jeg drikker ikke øl. Der er kalorier i. Ja, der er kalorier i. Okay, så nu er vi lige kommet ud til Aarhus Stadion. Og Katrine, hun har været hen og hente os. Og Katrine har fået Brøndby-trøj på. Den er lidt pres, fordi hun har så store skuldre. Det er lidt presset, men det går nok. Ja. Og der er faktisk sådan noget marked her, vi tænker, vi lige skal se. Men det er mest pinligt over, det er mit pandehår. Det er fordi, hun selv lige har klippet sit pandehår. Så Nico, hvor er vi? Vi skal den vej for at komme rundt til udebaneafsnit. Ja, vi skal den vej. Men så slutte herfra. Men jeg synes bare, det er akavet, fordi alle går med AGF-bluser. Jeg føler mig malplaceret. Jeg er bare bange for, at jeg bliver slået ned. Det er ens første fodboldkamp. Hvornår har du været til fodboldkamp? Det er bare sådan skolefodbold. Det er også bare fordi... Hun har kun været til skolefodbold, så derfor så er det hendes allerførste kamp, og hun er bange for at blive skudt, og hun er bange for at blive slået ned, og jeg har sagt... Ja. Der er ikke FN derovre. Hun kiggede lige mega ondt på mig. Ja, bare slå hende ned. Ej, undskyld. Vi havde etter ikke på nogen hold, men... I er altså med det forkerte, hvis I ikke holder med Brøndby. Nu venter vi bare på at komme ind. Derop. Er du klar? Ja, så klar. Er du klar, Nico? Fung klar. Nu vil vi bare gerne ind. Kom og Brøndby. We're gonna fuck this shit up. Hvad har du lige sendt ind til Aarhus? Hvad hedder den, Aarhus? Aarhus-tingen. Vi har lige sendt... Skal vi spille det? Ja. Vi har lige sendt dette billede ind til Aarhus-tingen. Så har vi skrevet med. Fuck. Fuck AGF. Ja. Shoot us. Nej.
Mikkel! Mads Jesper B.F.! Sygt, sygt, sygt! Åh, fuck! Så for satan! Hallo, hvor skal vi stå hen, venner? Jeg skal tisse. Åh, vej lige, hvor meget det regner, mand! Sindssygt! Ja, det er vildt. Okay, YouTube, så jeg har lige mødt den sygeste fan. Er du ikke fan? Ja. Og hvor er du fra? Vi bor næsten samme by. Jeg er faktisk fra Fredericia, det skal jeg lige sige. Altså. Og han er fuld. Mm. Ja. Vi står fucking tæt på banen. Jeg ved ikke, hvor meget umiddelbart det havde hjulpet, sådan at vi havde siddet deroppe. Hvor er jeg ved at have det? Patrick. Oh my god. Hvordan er stemningen lige nu? Jeg troede ikke, man skulle synge så meget, men stemningen den er meget god. Hvad skal du have? Jeg skal bare have en stadionpølse. Det kommer til at tage tid nok at spise den her pølse. Jeg ved ikke, om jeg kan nå det i pausen. Jeg har bare fået en pølse i mig. Hallo, jeg skåler med dig. Nå, skål. Hvor satan, girl. Ej, hvor er det sjovt. Det skal ud. Det bliver sådan nogle lyver. Hva? Kan jeg lige komme til øveren? Jeg har lige mødt Nick nu. Sig lige hej. Hej. Hold kæft, hvor er det nede i det rødt kort. Det er sådan hjernedødt oven i hovedet. Ja, hvad sker der også for, at I har haft så mange chancer? Ja, og hvad sker der for, at vi ikke scorer lige inden pausen? Ja. Det er dumt. Vi ses, Nick. Godt at se dig. Tak. Hej, Jesper. Okay, så det var ikke lige en fucking fed kamp, vel? Eftersom der stod 2-0 til AGF. Men stoltheden er kolossal, og vi er stolte af Vestegnen-drengene. Stadig. Lige nu der går vi på at lede efter min forældres bil. Men det er som om, vi er gået i 20 minutter nu og ikke fundet den. Og så regner det, så det er bare kanon. Vi vil bare gerne væk fra Aarhus nu. Og mega meget slåskamp og dramalivet foran der ved Brøndby. Jeg tror, det var Brøndby, der gik amok. Jeg så det ikke lige, men min mor har fortalt lidt om det. Og så i det, vi gik ind for at aflevere Katrine til bilen, så mødte vi selvfølgelig en masse GF-fans, som kaldte os alt muligt. Og jeg er lige ved at komme op og slås, altså. Ej, undskyld, jeg er ikke sådan en slåsemutter, men... Men jo! Jeg kunne også se, det var din hoved! Men alligevel lidt. Jeg skal bare ikke... Jeg vil ikke høre noget. Don't talk to me if you don't have anything good to say. Så nu skal vi finde en McD, tror jeg. Fordi vi er en smule sulten. Jeg har ikke spist siden kl. 12. Ikke? Jo. Ja. Vores stemmer er helt vildt ødelagte. Sådan, man vi er syge i morgen. Ja, vi er syge i morgen. Nu er jeg lige kommet tilbage til Vejle igen. Efter en lang dag oppe i Aarhus. Det var en sjov dag, men Brøndby tabte. Så knap så sjov her til aften. Det var en meget spændende og oplevelsesrig dag. Men trods af et nederlag, så var det stadig mega fedt og har været en mega... pissehammerende god dag. Og det har været hyggeligt at være sammen med mine venner Nikolaj og Katrine, som I jo også har set i videoerne. Vi kørte med mine forældre her tilbage til Vejle, mig og Nikolaj, fordi Katrine hun boede jo oppe i Aarhus. Så vi kørte med mine forældre, og for at finde bilen, så gik vi faktisk rundt i en time. Stemmen kommer til at gøre så ondt i morgen. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at have en stemme i morgen, men det håber jeg. Men jeg har bare råbt og skræget, og sungen bare været mega, mega awesome og bare været i Aarhus, og jeg ved godt, vi tabte. Men hold kæft, hvor har det været fedt, og hold kæft, hvor er jeg bare glad for at være Brøndby-fan. Altså dem, der ikke holder med et hold, og dem, der ikke holder med et hold, hvor der er sådan kæmpe, mega overskud og mega god stemning, de går virkelig glip af noget. Jeg er så glad for at holde med Brøndby, fordi jeg bare synes, Jeg kan ikke forklare det. Man skal være der. Man skal opleve det. Og det er også det, der gør det så mega fedt at komme til kamp hver gang. Nu har jeg haft 3 veninder, der har været med ind og se Brøndby-kamp, hvor jeg har prøvet at sådan for første gang tage dem med derind.
og de er bare mega hooked på det, altså jeg siger dig. Alle er bare sådan, what the fuck Maria, hvornår skal vi til næste kamp? Og jeg var sådan, det finder vi ud af. Men jeg arbejder bare rigtig, rigtig tit om søndagen, så det er ikke særlig tit, jeg kan tage med til kampene. Men jeg vil så gerne med til alle, jeg kan, og jeg prøver virkelig, virkelig også at komme med til alle, jeg kan. Altså, mit hjerte, det er gul og blåt, det er det. Jeg ved godt, at rigtig mange piger ikke kan forstå min excitement omkring det her. Men seriøst, prøv at tage med nogen ind og se en fodboldkamp, så vil I kunne forstå det. Jeg mener det. Jeg vil så gerne have, at I kommer op og vinder Superligaen. Det kunne være det vildeste. Så tusind tak, fordi I gad at følge med i den her vlog. Husk at følge Brøndbys Snapchat, hvor jeg oftest har takeover. Og husk også at følge dem på Facebook, fordi der er fandme tit inde. Jeg bliver tit postet. Tak fordi I så med, og vi ses jo næste gang.